Goddag, goddag, folkens. Jeg har kæmpet med de to skærme her, for at få dem til at opføre sig på en bestemt måde, og det er så lige lykkedes. Det lykkedes på den måde, at jeg kan tage fat her, og så kan jeg simpelthen smide den herover. Og at den her skærm er det der, og det er den anden også. Det vil sige, at jeg kan åbne et program. Ja, du kan så lige prøve, som jeg gerne vil bruge, for eksempel Pixels. Det er en overfed synthesizer-app. Skal vi lige have den åbnet her. Bum. Og så ligger den ikke herover. Det vil sige, at herover kan jeg have et andet program åben. Ikke? Det, der var det vanskelige, det var at fatte, at jeg var nødt til at bruge PC-indgangen. Vi ser, om man kan få den. Nå, den kan ikke komme op nu. Men man kan se den hernede. Den går derned og bliver lavet om til en gammeldags ledning og går op til skærmen her. Og så lykkedes det. Med HDMI kunne det overhovedet ikke lade sig gøre på nogen som helst måde. Lad os lige se, om der er ikke nogen lyd på. Det må jeg lige slås med bagefter. Ja, jeg har sgu så mange indgange og udgange, som I kan se her. Det hele, altså det er ret vanskeligt at få det hele til at fungere. Men det her fungerer, at jeg kan trække frit og kvit imellem, og så kan jeg bare slukke skærmen og ikke bruge den. Så det er overfedt det her. Og hvis den ikke skal blive alt for lang, så er jeg nødt til at slutte nu. Yes!